Økonforeningens formål er at skabe rammerne om et aktivt fagligt og socialt netværk blandt kendte kon fra Aarhus Universitet. Så det er både at give, skal vi sige, et uformelt rum til at skabe relationer med fagmennesker, der er ligesom en selv, men også en mulighed for at få en faglig ajourføring og opdatering. Sidste år til konferencen oplevede jeg, at der var en, der havde sad med nogle problemstillinger ude i virksomheden i det øjeblik, og ligesom bragte de her problemstillinger med ind og prøvede at dele dem med os andre, så vi kunne komme med vores input til, hvordan han muligvis kunne løse det. Det synes jeg var rigtig spændende, og både at høre om og også tage del i. For mig var en stor del af sidste års konference muligheden for at mødes med gamle studiekammerater, som er blevet spredt for vinden, efter vi er færdige. Jeg håber da rigtig meget, at kun konferencen bliver et fast årligt mødepunkt for mine gamle studiekammerater og jeg.